Jeg er Yvonne Andersen, og jeg er født 1963 og bosat i Vejle. Gift og har to voksne børn, der er flyttet hjemmefra. Det har jo givet mig en masse tid til at lave skuespil. Og jeg startede for alvor op i 2014, hvor jeg fik min første kortfilm med replikker. Det har så taget lidt fart siden da. Jeg har lavet over 100 produktioner af vidt forskellige art. Primært inden for filmskuespil og interaktionsteater. Da jeg fandt ud af, at det er lige de steder, hvor det giver rigtig god mening for mig at spille. Men ikke at de andre måder at spille på ikke er væsentlige, for det er de. Det er jo med til at udvikle, og det er med til at udvikle mig som skuespiller. Så jeg søger hele tiden nye projekter og nye veje at prøve af at undersøge på. Det har gjort, at jeg har været omkring selve det at producere en film, instruere, skrive manuskript, speaks, mange forskellige ting. Og det er simpelthen fordi, jeg gerne vil forstå mig selv i helheden. Det vil sige, at jeg vil gerne forstå, hvad det er for en brik, jeg er i hele det samspil, det jeg nu engang er, og producere historier. Så hvis du har et eller andet spændende projekt, så skal du endelig ikke holde dig tilbage, så skal du bare kontakte mig. Du kan også se mere om mig på min hjemmeside, yvonneandersen.dk. Men ellers bare ring. Lad os snakke om det. Hvem ved? Det er måske også to, der skal lave en film eller et andet godt projekt næste gang. Jeg hører fra dig.